Jeg har udfordret min kameramand Kasper til at løbe fra vores kontor hele vejen til Moskov Strand med den her Soundbox Go. Det kan jeg godt. Han har kun en time til det, og Steven og jeg tror overhovedet ikke, han kan. Men kl. 15.30 står han shootet op og klar på kontoret. Han får soundboxen på, og så sætter vi i gang. Kasper sætter en vanvittig pace fra starten og lander på første kilometer på bare 5 minutter. Vi får tændt for soundboxen, laver et hurtigt pitstop. Ja, du skal bare skrue op for den. Shit, en banger! Efter 14 minutter er vi nået ind i skoven. Han er oppe på 2,5 kilometer nu. Masser af tid. 20 minutter inden slinger løbestien væk fra vejen. Så update, vi har mistet Kasper. Kasper er væk, og vi går lidt i panik. Jeg kan jo muligt være noget herhen. Det ville være så sygt, hvis han så bare hopper over som et dårdyr. Ja, hvad er det der? Pludselig springer han frem som en hjort i buskadset med et stort smil på læben. Hvor er du syg? Nu er der kun få kilometer tilbage, og slutspurtet er begyndt. Kasper kæmper lidt mere, skifter soundbox-stilling lidt oftere og siger ikke så meget længere. Men han holder ved, og så lander han på Moskov Strand. Easy peasy. 8 kilometer fra vores kontor på kun 45 minutter med en Soundbox Go. Som I kan se, så er den her Soundbox Go utrolig nem at have med rundt, og så spiller den noget lækkert lyd. Så med næste gang, når Kasper han bestiger Himmelbjerget med en Soundbox Generation 3. Ja, hvad gør jeg?